hvordan er det, de sidder og opfører dem under middagen? Kan I være venlige at få det der ben ned nu? Det, der skal ske under den her middag her, det er, at vi skal alle sammen tale pænt og civiliseret til hinanden. Og så skal vi lade være med at afbryde, når der er nogen, der taler til kameraet. Og det gælder sådan set også dem, her Simonsen. Vi er alle på efternavn, og hvis der er nogen, der bryder de her regler, så er der straf på. Og det er økonomisk straf. Det koster 50-20 kroner at bryde reglerne. Jeg vil gerne udbringe en skål for de frie markedskræfter og for en liberal stat, Grønland. Skål, tak for det. På deres gode helbred. Skål. Tak skal I have. Så tænk. Så klinker man ikke glas. Det er kun, når man fejrer noget, der er... Kun når man er i Lund og drikker bajer. Jeg vil godt få den ud over. Jeg har engang set i en film om en luder. Der lærte man, at man spiste ben, at man skulle gå udefra og ind. Undskyld, glædespil. I'm sorry. Man sidder ikke og omtaler folk, der sidder ved bordet i anden person. Det hedder Herr Holm siger, og så fortsætter de. Okay. Jeg tror, han sagde S-ordet. Nu sidder de og omtaler Herr Holm i anden person. Endnu. Og inden Morten Holm han bestemmer, så vil han gerne lige rette sig over. Lige sætte sig ordentligt. Ikke? Jeg døjer simpelthen med sådan et problem, I kan jo ikke gå her. Mange tak. Tak. Sindssygt, det smager godt. Det smager udmærket.